Hej, det er den cirkel. I den cirkel kan vi tegne et koordinatsystem. Sådan noget. Og så har vi nogle punkter, der hedder... Det her punkt hedder 1, og det her punkt hedder 1. Det her punkt hedder minus 1 og minus 1. I den cirkel der kan vi sætte et punkt, som gælder for, eller det der gælder for den her cirkel, er at radius, den er på 1. Lige meget hvor på cirklen man tegner et punkt. Vi kan sætte et retningspunkt som her, som vi kalder for R. Og så kan vi faktisk godt lave en trekant. Sætter fra R hertil, og fra R ned til x-aksen. Det vi allerede nu kan sige om den trekant, det er, at vi har en ret vinkel, 90 grader her, og en hypotenuse på 1. Udover det, så kan vi sige noget om noget, der hedder sinus og cosinus. Sinus finder man her, ved at tage, hvad svarer retningspunktet til over på den her side. Ja. Den her vinkel kalder vi for A. Og så det her sinus til A. Der er også noget, der hedder cosinus, og den finder vi ved at tage retningspunktet og sådan noget til x-aksen i stedet for. Ja. I den her trekant, der kan vi lave, der kan jeg godt investere en trekant mere. Går herud. Så her. Og så er den sammen med x-aksen. I den trekant, der gælder der, at den er også 90 grader. Den er nemlig for C. Den er for B. Den er stadig A. Og så gælder det også, at den her vinkel, der må være den samme, som den er i den her, som den er i den her trekant. Der er et forhold mellem A til R og A til B. Det kalder vi en skalefaktor. Det samme forhold, som der er fra her til her, må også gælde her og den her til den her. Det må være et samme slags forhold. Det kan vi skrive op. Vi siger 1 over A til B må være det samme som cosinus til A over A til C. Nu kan vi lige kigge på den her ligning og se, hvad der er spændende ved den. Og det er helt klart cosinus til A. Så det prøver vi at isolere. Nu kender vi nogle regneregler, som gør, at vi kan tage 1 ud. Så i stedet for kan vi sætte AC ud, fordi vi ganger dem ind i tælleren. Godt. Ja, og det kan vi også formidle som AC. Det må være den osliggende. Og det må være hypotenusen. Og så er der cosinus til A. cosinus til B over C. Og så kan vi også se, at det er noget, jeg glemte at fortælle om det. Vi har sinus og cosinus, vi har faktisk også noget, der hedder tangent.
Tak, Jens. Den kan vi aflæse grafisk. Her. Det her. Vi får at vide, at sinus til A divideret med A, cosinus til A over B, er det samme som 1 over C. C, så vi deler den her. Godt. Det her det er en spidsvinklet trekant. Og det her det er cosinus-relationen. Smukt. Stort set. Stort set. Det er cosinus-relationen, og den vil jeg gerne bevise for et spidsvinklet trekant. Så jeg tegner en spidsvinklet trekant, og vi får lige nogle bogstaver på. Og højden fra A. Kan du sige, hvilke bogstaver du har skrevet? Ja. Der skal stå B. Og det er højden, og så... Ja, det er nok både som D her, og så højden her. Den her, det her stykke, det kalder vi for X, eller lige stykke DC kalder vi for X for at gøre det lettere. Og lige stykke BD kalder vi så for A minus X, fordi det her, det er lige stykke A. Ja. Hvad skal vi gøre der, at vi bruger Pythagoras på A, B, D trekanten. Så sådan noget. Sådan her med AX, 1 minus x i anden. Det kan vi skrive om. Men vi er ikke så glade for OAN, fordi det er ikke med vores sætning deroppe. Så vi laver cosinusrelationerne på den her ADC. Til at stå. Men vi laver Pythagoras på den her. Det er sådan, den ser ud, men det kan vi så isolere. Laver ryggen op på, så vi isolerer på AN. Så der hvor der står AN, der kan vi nu skrive BN minus XN. Smukt. Ja, vi er heller ikke så glade for x-hjerne, fordi at, det går, I går heller ikke vores cosinusrelation, så skriver vi også op. Forkorter. Det kan vi skrive... Vi forkorter. Ej, først så forkorter vi. AN, altså BN heroverfra, laver vi minus AX og minus XA om til minus 2AX. Og så går plus x og minus x ud med hinanden. Nu skal vi gerne have x væk. Og det gør vi, fordi vi ved, at den her divideret med x giver os cosinus til c. Så vi har lært om i enhedscirklen. Derfor så skriver vi og det kan vi så lave om, synes jeg, at der står skriver vi ind i vores linje her. C'en lige med A'en plus B'en minus 2AB gange cosinus til C.
Var det det, vi ville bevise? Ja, kosinusrelationen på den spidsvinklede trekant. Men hvor bliver gang B af? Gang B. Hold op med.